skal have mulighed for at dokumentere det, der sker, ikke? Og når I gør det, så skal det skal selvfølgelig tages højde for. Ja. Men det er sådan, at når man gør de her ting her, så skal man, i forhold til de ting, vi laver, så er der en særlig grund til, at du ikke skulle stå der og så videre. Ja. Så når vi siger til dig, du må godt vise dem, men så skal du stå der, så skal jeg sige til dig, hvor du skal stå og kan filme det der, ikke? Og det som presse, det bliver du nødt til at være, det er du nødt til at respektere. Ja. Og i de der situationer der er det sådan, at jeg kan jo ikke stå, og vi kan jo ikke stå sådan og opstille noget særligt sted for dig. Og jeg formidler heller ikke væk, at du stod op, men hvis jeg siger, at du specifikt ikke skal stå et sted, så bliver du nødt til at respektere det. Ja. De presseting der. Det bliver du nødt til at gøre. Det er altså ikke fordi, at vi smider væk på den måde, for vi ved også, hvordan ting fungerer. Men lige de der ting der, når vi kører de der, hvor der er mange politifolk, så er der en grund til, at vi lige smider væk. Vi synes at vi godt lige kunne begynde at finde ud af, hvordan vi skulle arbejde med hinanden. Ikke? Jo. Ja. Altså jeg synes det er lidt, da I var herinde søndag, der er der kommet meldinger om, at der er nogen, der har fået tæv herinde med sådan en pind fra en cykel. Ja. Sådan noget som de ting, det er jo derfor jeg er her, for jeg har ikke lyst til, at ordensmagten. Jeg kan jo ikke udtale mig lige om den sag der overhovedet, både fordi jeg overhovedet ikke var på vagt, og det må jeg heller ikke gøre som officielt udtaler nu sag, men det er min klare overbevisning, at der må være tale om en misforståelse, men det er ikke mere, kan jeg virkelig ikke sige om de der ting. Men når sådan nogle ting florerer, så kan jeg godt forstå, at man har et behov for at kunne dokumentere, hvad der sker. Ja. Som sagt, vi er måske politisk uenige, ikke? Men jeg vil bare gerne se mindre vold fra alle sider. Det er også fint. Og jeg som sagt smider heller ikke væk fra, da du stod op på volden der, ikke? Men hvis jeg siger til dig, at lige specifikt her må du ikke stå, vi så et andet sted, så må du prøve at respektere, at det ikke skal være lige der. Det skal jeg nok. Jeg kunne faktisk også godt se, at du var chokeret. Ja. Men der skal ikke så meget til. Nej, det skal ikke så meget til.